Angst er en sygdom, hvor du bliver bange for ting, som slet ikke er virkelige. Angst kan være der hele tiden, men det kan også komme pludseligt. De hyppigste anfald indeholder åndenød, kvælefornemmelse eller ubehagelige tanker, som for eksempel, at du ikke er alene. Hjælp dig selv. Bekæmp angst, for alle har ret til et godt liv. Headspace er en organisation for unge med problemer. Det kunne være alt fra angst til misbrug. Vi har 3 fordele. Det er gratis at bruge, du kan være anonym, og det er helt uforpligtende. Cool Kids, det er et sted, der er lavet specielt til unge med angst, hvor man kan komme ind, og man kan også tage sine forældre med. Og så kan man sammen lære om nye strategier og nye metoder, som man kan bruge i sin hverdag til at bekæmpe angst. Ja, vi har talt med en medarbejder inden fra Cool Kids, som hedder Søren Benedikt, og har spurgt ind til spørgsmål omkring angst, og hvorfor han godt kan lide at arbejde med mennesker med angst. Så jeg synes, vi skal stå sammen om at bekæmpe angsten, fordi alle har ret til et godt liv. Og et godt liv, det er blandt andet et liv, hvor der er plads til at være glad og føle sig tryg og føle sig fri.